Hej, jeg vil godt regne en opgave, der blandt andet indeholder en volumenet af et omdrejningslegeme. Og vi har fået givet den her funktion, og så får vi at vide, at den sammen med koordinatsystemets akser i første kvadrant afgrænser en punktmængde m. Og så skal vi så lige, først vil jeg lige indsætte grafen. Jeg har defineret den som f af x. Så sætter vi ind, sådan der. Og det vi så gør, det er, at vi får at vide, at bygningen er en cigarformet model, og i en model har bygningen form som det omdrejningslegeme, der opstår, når bygningen drejes 360 grader på første aksen, og enheden på første aksen er meter. Så får jeg at vide, at vi skal bestemme maksimum for f, og benytte det til at bestemme bredden af bygningen, hvor den er bredest. Det vi så gør, det er, at vi tager differentialkoefficienten af x, og så af f af x. Fordi vi ved ligesom, at differentialkoefficienten, det bestemmer ligesom det bestemmer hældningen af vores bygning, af vores funktion. Og hvis man så sætter den lige 0, differentialkoefficienten lige 0, og solver for x, så kan vi finde ud af, hvor på bygningen, at hældningen den er ligesom er 0, og ligesom hvor den er størst. Vi vil så vide, at det er, når x den er 50, så er bygningen størst. Og så ligesom for at finde bredden af bygningen der tager vi f af 50, så får vi ligesom, hvor ligger grafen så der, den ligger så på 38, og skal vi selvfølgelig gange med 2 for at få bredden af bygningen, vi har kun halvdelen, så 38 gange 2, det er så bredden af vores bygning. Så står der, benyt modellen til at bestemme bygningens volumen, og det nu var, volumenet var det samme som omdrejningslegemet, der opstår, når man drejer den 360 grader om første aksen, og enheder på første aksen er meter. Så bruger man den formel, der hedder volumenet er lig med pi gange integral, det bestemt integral fra a til b, ligesom hvor langt går, vil man ligesom dreje den, altså hvor langt skal den gå ud af x-aksen. I vores tilfælde er det til 180 fra 0, og derfor så skriver vi så 0 herned, og så ud til 180, og så er det ens funktion i anden. Så klikker man enter, og så det her, det vil så være vores volumen på vores bygning og på vores omdrejningslegeme. Og det er sådan, man tager volumenet af en omdrejningslegeme.